Så er jeg kommet til Mønsted Kalkgruber. I regnvejr. Mønsted Kalkgruber ligger tæt ved Viborg, og det er verdens største kalkgruber. Her er en verden af oplevelser. Du kan høre om geologi, flagermus og imponerende arbejde, der er lavet med håndkraft. Jeg har tydeligt mærket forskel på varmen, hva'? Der var hurtig forskel. Der er også en ostekæler fra Arla af. Kalkværket var i drift frem til 1980, og i dag er det et fredet bygning og står som museum. Og selvom det er en kølig sommerdag i dag, nok 15 grader udenfor, så er det der med, at der er under 8 grader herinde, det kan man tydeligt mærke. Det er så vildt det her. Det er en hel verden ned under jorden. Der er labyrinter af minigange, og du finder grotter så store som domkirker, rislende vandløb og underjysk og underjordiske søer. Det mest imponerende ved det her, det er simpelthen, at det er lavet med håndkraft, og det er både mænd og kvinder, der har gravet ud i gamle dage. Hernede der er 60 km underjordiske minegange i tre lag helt ned til 35 meter under jordoverfladen. Ja, så langt kan vi ikke gå, men vi har mulighed for at kunne gå 4 km i nogle af gangene. Men det er kun de 2 km, der er oplyst. Jeg kan da godt lukke ost. En ting, du måske ikke lige ved, det er, at Arla de har faktisk noget af deres ost lagret her i kalkgruben. De ligger her i 4 uger, og de bliver vendt en gang om ugen. Og så bliver de sendt tilbage til Tavlov, og så bliver de pakket og sendt til Tyskland. Det er ikke en ost, vi kan finde i vores supermarkeder. Men her i Mønsted, der kan du faktisk godt smage den, hvis du køber sådan en osteplade. Og du kan også købe den pakket ind hen i butikken. Det dufter af ost. Fordi man bliver helt forpustet. Det er godt, de har lavet rækværk. Kan du se Jeg står midt i vandet. Ja, jeg hopper bare i vandet.
Ja, det der er en død ende. Sikker? Weekenderne og i skoleferien, så kan du møde guider, som kan fortælle dig om alt historie herfra. Vedrørende naturen, flagermus, kalkværket. Du spørger bare. Er der op med at regne? Her op over jorden, der finder du simpelthen en fantastisk natur. Du kan bare gå en tur rundt på området og se. Ja, du kan se jordfaldshuller og det åbne kalkbrud. Hvis du går turen, så er den cirka 1 km lang. Og du vil simpelthen opleve noget helt specielt i det her område. Og se en flot udsigt over søen. Det gør det. Har åbent hver eneste dag fra kl. 10 til kl. 17, og det koster 120 kr. For voksne at komme ind. En ting, du lige skal huske på, hvis du kommer her, det er, at hele året rundt, der er der faktisk kun 8 grader, og en luftfugtighed på 98 grader nede i grupperne. Ja, det er en god idé at lige at tage en trøje og et par lange bukser på. Det vil også være en rigtig god idé at tage noget skridsikkert fodtøj på, fordi der kan godt være glat i nogle af områderne. Kalkgrupperne de er lukket om vinteren fra 1. november til 1. april. Det er der en helt speciel årsag til. Det er fordi, der er over 10.000 flagermus, der overvinter her. Det var alt for denne gang. Tak fordi du så med. Vi ses i den næste video. Hej hej. Subscribe to our YouTube channel and hit the bell, so you don't miss a single one.